Hejsa, så har jeg endnu en løbeøvelse i dag. I dag vil jeg godt træne lidt hofter, både med noget rent kropsvægt, så vil jeg vise lidt med en TRX, og så vil jeg prøve at køre noget ekstern vægt ind i os i de samme øvelser. Men jeg skal lige finde ud af, kan vi se, så jeg lægger mig ned her. Det jeg gerne vil lære, ja, det er at lave en hofte. Eller en hip bridge, så jeg lægger mine ben cirka 90 grader herfra, så skyder jeg hoften op og kommer ned igen. Jeg retter lige lidt på den her over. Sådan der. Og tror jeg, det er lidt nemmere. Herfra ligger jeg her, skyder hoften op og kommer ned igen. Kommer helt op, så jeg er helt lige og mærker spændingen og kommer ned igen. En super fed øvelse. Lav 3 sæt af 8-10 gentagelser. Sørg for at komme helt op, så du mærker spænding og trækker rigtig godt sammen i ballerne. Så hvis det her er en lille smule for let for dig, så prøver du at strække det ene ben ud, så de er helt lige begge ben stadigvæk, så nu laver jeg den samme øvelse. Bare med kun brug af et ben. Så herfra, så spænder jeg op og kommer op. Du kan se, at jeg har lidt sværere ved at komme helt op i forhold til før. Men igen, laver du 8-10 gentagelser, og det går lige i ballerne. Så hvis du ikke er løber og bare gerne vil have en strammere bagdel, så er det her også en super god øvelse. Kommer op. Sådan der. Det var med et ben i. Det er de to udgaver, hvor du kan gøre det lidt sværere. Hvis vi stadig holder os til kropsvægt, og du er så heldig, at du har et sæt TRX eller slyngetrænere, som de også er kendt som, så de her fodlykker nedunder, så sætter du hælene ind i, så fodlykkerne omkring hælen hænger dig op, så dine ben er igen i 90 grader, ligger hænderne i gulvet, eller krydser dem hen over kroppen, og skyder hoften op. Så trækker vi den en lille smule længere ned i hele baglåret og får trænet den, og kommer op. Igen en super god bagkædeøvelse. Og hvis du gerne vil skubbe de her træningsøvelser, dine styrketræningsøvelser til baglåret og hoften, muskler den en lille smule op, gør det en lille smule sværere, så tager du en ekstern vægt. Jeg har her taget en sandsæk på 6 kg, som jeg ligger ovenpå her. Så kan jeg lave den helt sammen igen. Og igen kan jeg lave den med et ben. Og kom op, sørg for at spænde imod, og få skuldrene godt ned i gulvet, og op. Du kan selvfølgelig også bruge en vægtskive, eller en håndvægt, en dumbbell, hvad du synes er mest passende. Jeg synes, det er lidt mere behageligt at lægge sandsækken ovenpå. Det kan være liter mælk, eller hvad du kan finde at lægge ovenpå, og stille og roligt arbejde op. Det er en sindssygt fed øvelse at få trænet, og få trænet en lille smule styrke til ballerne. Med nogle gentagelser. Jeg vil sige 8-10 gentagelser i 3 sæt. Prøv at lave det først og få lavet det et par gange om ugen. Det vil hjælpe din løbetræning helt ekstremt meget. Det kan sagtens laves med lidt let opvarmning og liggende på gulvet, mens du ser aftennyhederne eller leger med børnene ved siden af. Det er en super, super god måde at få trænet ballerne. Og til dem af jer, som bare gerne vil have strammet ballerne en lille smule op, så behøver ikke være løber eller noget andet. Den her liggende på gulvet er super godt. Dem af jer, der har mindre børn, der ikke vejer alt for meget. Så de fleste børn synes også, det er fantastisk sjovt. Du sætter barnet heroppe foran min sandsæk lige ved til mit barn her. Ved et ben på hver side. Du har kontakt med barnet hele tiden og har en super, super god kontrol. Når du så skyder hoften op, så får de en lille smule vinkel ned mod dig, og der er lidt bevægelse. De fleste børn synes, det er lidt karuselagtigt, så når du holder den her, kørende får du rigtig meget sjov ballade ud af den måde også. Så selvom du er små børn, så er det heller ikke nogen undskyldning. Der var også et trick til at få trænet dine baller. Så jeg håber, du kan bruge det. Og hvis du kan, så må du rigtig gerne dele det. Og like den her, fordi der er ikke rigtig nogen, hverken løber eller almindelige træner, der ikke kan have godt af at træne deres baller en lille smule. Så ha' en fantastisk god dag, og så ses vi igen
i morgen, og der har jeg tanker om noget yogaøvelse, generelt yogaøvelse, jeg vil prøve at vise, som man kan lave på lidt kortere tid. Så vi ses igen i morgen. Hej!